I dette interaktive animationsprogram vil du finde mange situationer, som er hentet fra det daglige arbejde på social- og sundhedsområdet, hvor man vejleder, assisterer, hjælper og plejer patienter og borgere på sygehuse, på plejehjem og i hjemmeplejen. Læring ved hjælp af et interaktivt animeret 3D-program kan foregå når som helst på døgnet, når man er alene eller er sammen med en kollega eller en gruppe, som diskuterer temaet for flytning. Det er den mest effektive lærermetode for uden at stå med opgaverne i praksis sammen med en borger og en kollega på afdelingen. Man kan sidde på en øde ø, på en strand, i sit eget hjem eller i en afdeling på sin egen arbejdsplads og løse opgaverne, og man kan gå til og fra opgaverne uden at det giver problemer for programmet selv. Resultaterne af de tests, der udføres, bliver lagret, og man kan bruge den tid, man har til disposition i øjeblikket, og man kan gå til og fra programmet, når man ønsker. Som leder på en afdeling får man testresultaterne ind på sin computer og kan følge med i, hvor mange som har bestået testen og hvem som ikke har gennemført testen, hvor mange gange den enkelte har prøvet, hvornår de har prøvet osv. osv. Hvor mange kan bruge ståliften efter de har bestået testen, hvor mange kan bruge hængeliften. Hvor længe siden er det, man har udført testen? Som leder er svarene altid let tilgængelige på sin computer. Programmet lærer personalet at tænke konsekvenser både for sin egen del og for borgeren, patienten, når man vælger risikofyldte og fagligt dårligt begrundede løsninger? Programmet laves med udgangspunkt i situationer fra det virkelige liv på sygehuse, plejehjem og i hjemmeplejen, og der bruges videooptagelser som en del af referencematerialet fra det virkelige liv. Derefter animeres situationen af topkvalificerede dataprogrammører i Welfare Danmark. Desuden vurderes løsningen fagligt af dygtige sygeplejersker, fysioterapeuter, ergoterapeuter, sygehjælpere, sociohjælpere og assistenter. Fysioterapeut Per Halvor Lunde er faglig ansvarlig for programmerne. Dette grundprogram, denne grundpakke, er basis for en række programmer med udfordringer og forskellige faglige niveauer, som til stadighed udvikles inden for temaet under Social- og Sundhedsområdet af Welfare Danmark.